Jeg fik den her bille, sådan gennemsnitlig idé. Og det var, og hvad jeg laver. Den idé, jeg fik, var, at hvorfor ikke bare starte en sag om et eller andet omkring det her sted, vi laver vores videoer her, også YouTuber. Så jeg havde bare det et problem. Hvad skulle den hedde? Og hvad jeg har at sige til det er? Det ved jeg ikke. Så jeg fandt simpelthen på det her navn. Vi gerne snakke om her er 7 ting, I ikke vidste om mig. Og nej, jeg har ikke tænkt mig selv at lave det. Noobs. Så derfor vil jeg tænke, hvem fuck er meningen med det? Jesus. Hvad mener jeg? Hvem fandt på det, og hvorfor lige? Hvorfor lige 7? Hvad er det med 7? Ja, nu er der kendt en joke med 7, det er liv. Jeg fik en idé. Eller det kunne også bare være en eller anden, der havde fik en idé om at fortælle 7 ting om sig selv, og så begyndte folk bare at tænke, oh my god, jeg vil også lave det, for det han gør det. Og så var den gut bare følt sig så fame på grund af, at der er et eller andet dude, der har lyst til at kopiere ham. Hold on a sec. I'm genius. I'm genius. Det er i hvert fald min teori. Jeg ved ikke, hvad I synes. Jeg er også så fucked up. Men i hvert fald tror jeg, at den her deal er ved at stoppe på grund af, at jeg har ikke set en af de der slags videoer, siden jeg gik med Bøjle. Ronny Garner. Det kunne egentlig være ret fedt, hvis jeg lige så en lille video til, på grund af sådan tilfældigvis, at der er en, der har... Må jeg ikke smage den der? Så ja. Det kunne være pænt fedt. Men når vi går ind på det her, så er der faktisk en YouTuber, jeg er faktisk ret imponeret over, fordi han lavede en 7 ting, ikke vidste om mig, som jeg synes var ret kreativ og ret fed. Og må I ikke alle kender ham, så snart jeg nævner det skide navn. What the f- Seriously, what the fuck? Nu er i hvert fald lige, hvad jeg havde på hjertet her nu, så jeg vil være glad, hvis I vil skrive dernede, hvad I synes om det, om jeg skulle lave mere af det. Det ved jeg ikke. Men så husk ikke at like, kommentere og alt det der, som de nu altid siger. Og så ses vi bare næste gang. Hey, må jeg få en af de der nu? Hvor fanden blev den af? Jesus.